Du mangler kun din søster. Mm. Jamen, det må da være muligt at finde noget. Okay, vi skal bare tænke lige så fornuftigt, som hun selv vil gøre. Det skal være noget, som hun kan bruge hver dag, og som måske kan spare hende for nogle penge. Jeg har det. Det vil virkelig være altid os til Karen. Hun siger jo, hun bruger nettet, og hvis bare hun surfer mere end en times tid om ugen, så skal hun da have nettid. Så får hun et fast antal surftimer hver måned, og de timer, hun ikke bruger, bliver automatisk overført til næste måned. Hun får også sin egen statusside på nettet, så hun kan se, hvor meget hun har brugt. Så er der også styr på forbruget, og så vælter det ikke engang vores gavebudget. Der er nemmere måde at få nyhederne på. Klik ind på everyday.com. Gør din hverdag nemmere. Backstreet Boys nye album er her nu. Med kæmpe hits som Shape of My Heart og Not For Me. Og det nye superhit The Call. Street Boys. Black and Blue er her nu. Hvad med at ønske dig nettid, som giver dig styr på dit internetforbrug? Du får et fast antal billige surftimer hver måned, og ubrugt tid bliver bare overført til næste måned. Nettid fra kun 99 kroner om måneden. Tele Danmark gaver. Dem har man glæde af hver dag. Om ugeren skal de relevanserede 9,15 meter væk. Det ser ud til at blive et langt tilløb til frisparket. Kommer så der. Ja, det ser ikke godt ud. Nye spændende spil hver dag. Christmas 2000. De 32 største julehits. Absolute Christmas 2000. Ny dobbelt CD til en rigtig julepris. Spørg efter Absolute Christmas. Slip kraften i dit TV løs. Få mere end 40 digitale Viasat-kanaler og digitalt paraboludstyr. Spar næsten 4.000 kroner. Besøg din lokale radio-tv-forhandler nu. Her er to cheeseburger 20. Læg så kræfterne i! Musling! Nu går jeg jo glip af min nattesøvn. Og hvad så? Du plejer jo alligevel at tage fra den. Gør jeg det? Og her er to cheeseburger, 20 fra McDonald's. Skinny, forget it. Nu kan du få fire gange så fyldige vipper. I use Voluminous mascara fra L'Oreal. Det handler kun om volumen. Really? Fire gange mere volumen for fire gange fyldige vipper. Ny Voluminous mascara fra L'Oreal. Because you're worth it. Har du skæld? Prøv frugtig skældshampoo med aktivt frugtkoncentrat. Det er bevist, at frugtis fra Laboratoire Garnier fjerner skæld på kun 7 dage. Og glem så alt om skæld. Frugtis fjerner effektivt skæld og gør håret stærkt og glansfuldt. Frugtis skældshampoo, garanteret Laboratoire Garnier. Nu også som 2 i 1 skældshampoo.
Let's go, girls. Utilfreds med dine vipper? Ikke mere. Ny Revlon Everlash Mascara. Tætte, fyldige vipper. Flottere end nogensinde. Kampen fremhæver hvert eneste vippehår. Flotte, buede og adskilte vipper. Ny Revlon Everlash Mascara. Han ved, hvad han gør. Han ved, hvornår han skal gøre det. Hans navn er Bond, James Bond. Spioner dør ved daggry. Søndagsfilmen kl. 21 på TV3.